Copenhagen Yoga Festival 2013 forbi. Hvordan er det gået? Det er gået godt. Vi har haft rigtig mange mennesker herude. Vi har fået rigtig mange positive tilbagemeldinger. Folk har været glade. Det har været en fest. Det er som arrangør, synes jeg, helt overvældende at stå her for enden af en weekend, som bare har været fyldt med glade mennesker, der er kommet hen og sagt tak. Mange gange om dagen har vi fået tak for det her, vi har stablet på benene. Og vi har alt muligt begejstring og glæde sådan fyldt ind i os nu af alle de her gæster, som vi nu kan bruge til at rette fremad til næste år. Så der kommer en festival til næste år? Ja, det gør der i hvert fald. Og til næste år igen. Ja. Om 10 år. Vi er allerede i gang med at tænke på næste år, og allerede i gang med sådan at evaluere en lille smule over, hvad vi har gjort i år, som vi kunne måske forandre en lille smule og forbedre lidt. Så vi tager ret hurtigt fat på idéer til, hvordan vi kan få det her til at vokse, så det bliver mere og mere fantastisk for hvert år. Og fordi at folk, der kommer her, er rigtig gode til at give os feedback og er rigtig gode til at komme med idéer, og ligesom er med til at skabe det her event og den her yogafestival, så har vi også nogle input, vi kan bruge, så vi ved lidt allerede nu, hvad vi skal gå i gang med at kigge på. Så der bliver lige et par ugers ferie, og så lidt søvn, og så er vi i gang igen. Ja.